tiende placering. Kan du fortælle lidt om, hvordan det gik på banen i dag? Ja, jeg synes faktisk, jeg havde en rigtig, rigtig god runde. Det var noget frisk, men jeg synes, jeg får lyst til opgaven rigtig godt og få den til at slappe af derinde. Så jeg synes faktisk, det var en rigtig god runde, jeg havde både i hovedrunden og i omtræningen. Den er ikke så hurtig i omtræningen, så vi valgte bare at tage en sikker runde rundt. Det gav så en 5. plads, så jeg er meget tilfreds med det runde. Super. Er der noget særligt, du gør sådan for at forberede dig op til sådan et internationalt stævne som JBK? Nej, egentlig ikke rigtigt. Altså, jeg holder den bare glad. Jeg er lidt i skoven, så jeg får lov til at prøve noget andet end bare dressur og dressur. En ekstra springtræning, og ellers ikke rigtigt, så det var almindelig hverdags dressur og spring.